Velkommen til endnu en smagstest på Snoller. Vi starter med Digestive Nibbles. Nipples. Nibbles. Yes. På den eneste grund til at købe det. Ja, det tænker jeg sgu Det er godt. fordi, det hedder Nibbles. Men så det er bare digestive med chokolade. Ja. Nibbles. Små chokoladekugler. Og vi lavede begge to samme reaktion på det. Jeg havde forventet, det var mere fest, og jeg tror, det er fordi, jeg tænker Maltesers. Det er fordi, det er sådan noget pulver derinde. Ja. Men det er bare, Det er bare med... det er bare kiks. Det er bare digestive med kiks. Men det smager godt. Det er sjovt. Det smager jo godt nok. Mm. Det er jo det. Måske. Den her måske. Ja. Sweet Tarts Chews. Mini Chew. Og det er... Og åbenbart så er det en great stocking stuffer. Hvis jeg lige ud af med. Du kan ikke lide den. Jeg kan godt lide. Man bliver lidt snydt. Der står sweet. Men de er lidt sour. Ja, De er faktisk rigtig gode. det er super godt. Dem kan vi godt lide. Godt. Ja. Men lidt syntetiske. Ja. De minder ikke om noget, som vi har i Danmark, tror jeg. Nej, Nej. så kan jeg heller ikke komme i tanke om, hvad det skulle være. Riste. Vi prøvede den sidste gang med hvid chokolade. Og nu er det mørk chokolade med, okay, 50% chokolade. Fang. Jeg ved, det her det er godt. Nøj, det smager godt. Altså, jeg laver samme konklusion som sidste gang. Man tænker bare, det her det er ufatteligt tørt. Men det er bare, altså, så tænker man, at det er værd, men det er bare ufatteligt godt. Altså, det er ikke tørt, som man kunne forvente. Det er lidt ligesom de der Mikado-stænger. Ja, Bare bedre. bare bedre. De er så gode. Jeg synes faktisk, den er bedre i hvid chokolade. Nej. Jo. Jeg tror, han har flere dårlige. De er gode. Snickers peanut butter. Squared. Meget vigtigt squared. Nå. Fordi så share size. Men der er peanut butter. Ja, og det er en Snickers. Jeg kan lide Snickers. Det sagde jeg også sidste gang. Ja, men sidste gang synes jeg faktisk, at Snickers havde det bedst. Nej! Ej, hvor er det fint. Helt vildt fint. Jamen, den er god. Men jeg vil faktisk hellere have den med pumpkin. Nu må vi gemme den senere. Gemme den til dårlige tider. Peanut butter. Nam. FYI, det her det er nogenlunde mit yndlingsamerikansk slik. Det findes også i sådan nogle mega-boder. Nå, dem? Ja, det er mega-boderne. I vingummi. I vingummi. Nå. Og så er det exotics, den har jeg ikke prøvet før. Det lufter så kunstigt, det er helt perfekt. Ej, vil jeg sige, og så er det bare... Godt nok blød. Jeg ved godt, det er bare vingummi, men det er lifesaver. Ej. De er gode nok. Altså, de er gode. God nok. De smager mere end en vingummi. Det er sådan så okay.
Original Melted Milk Balls. Igen tror jeg faktisk den her, fordi den havde noget med balls. Okay. Så nipples og balls, ja. Og du går simpelthen efter... Jeg går all in. De ser ud som om de har fået varme. Okay. Der var Malteserne. Ja. Nej, det kan jeg ikke lide Malteserne. Det smager faktisk ikke godt. Jeg kan ikke lide Malteserne. Jamen chokoladen er heller ikke god. Nej. Fy for puttbarn. Det går de originale, men her. Der skal man bare 10 gange hellere købe en Maltesers end det her. Ja, helt klart. Jeg tror, vi gemmer det bedste sidst, kan jeg næsten fornemme. Ja, jeg er faktisk... Vil du på den her? Men så skal du... Det er en Milky Way. Men så snyder du, fordi prøv at se, hvad der står der på. Cake bar. Jeg har aldrig forstået hypen det der med Milky Way. Hvad? Jamen, og det er sjovt, at det burde jo bare være lige mig også i forhold til det. Er du også en af dem, der kan lide de her crispy rolls, så? Hvad er det for noget? Nej. Det smager dårligt. Jeg kan ikke tykke på den endnu. Der kan jeg så konstatere, at man bare skal købe en mini Milky Way. Hvad er det der? Okay, vis. Der kan I. Altså... Nej. Den er lige så blød som den der Rocky Road der, hvor vi tykkede i den, hvor vi ved det ikke. Den der Twinkie? Nej, ja. Jeg tænker faktisk, en tør Twinkie med chokolade om. Det er en Twinkie med chokolade om. Ja. I forklædt med Milky Way. Nej, cake bar. Niks. Det er også bare no-go. Fy for pukker. Okay, Milky Way, vi fortsætter. Milky Way Simply Caramel bar. Du kan da ikke lide karamel. Nej. Men den her... Det er meget fedt, du har købt den så. Ja. Real milk chocolate surrounding nothing but rich, delicious caramel. Hvor skal du få lov til at blive først? Ui. Der er karamel for alle pengene. Jeg kan se, hvad du skal have resten. Er det bare ren karamel, det her? Nej, spis nu. Ej, det er rør. Nej, det er en karamelbar. Okay. Den er god, når man kan lide karamel. Jeg vil faktisk sige, den er faktisk tossegod. Jeg synes faktisk, den er bedre end Snickers peanut butter. Jeg får lige prøve noget andet. Ostepops med jalapenos. Jalapenos. Og de bake. Hvis vi ikke kan komme ind i dem. Hvorfor skal du dufte til det? Jeg vil bare lige sige, der er rigtig meget jalapenos på. Jeg er ikke sikker på... det er ostepops for mig. Det var det, jeg sagde. Se, hvor stor den er i forhold til min lille. Den er lige større end min lille finger. Det er sådan meget... Ikke særligt. Next. Jeg elsker ostepops. Jeg elsker cheddar. Det er godt. Så stopper jeg den i munden. Nej. Jeg vil sige, hvis man tænker ostepop, så kan det lige så godt være, fordi det smager bare chili. Nej. Jalapenos. Ja. Milky Way Midway. Nej. Der er også karamel. Midnight Dark. Nej, det er løgn. Der er mørk chokolade og karamel. Rich Dark Chocolate Golden Caramel Vanilla Nougat. 230 kalorier i sådan her. Skal vi sige gad? Men jeg købte den, fordi den hed Midnight. Og se, den er sort som kul. Lige så sort. Hold da kæft. Det ligner en pils. Den er faktisk næsten sort. Det er Milky Way med mørk chokolade omkring. Nej, det er lidt bedre end der. Men lige så tarveligt. Vi tager lige karamel i varianten i stedet. Det er meget blød marsbar. Det med mørk chokolade. Milky Way er det jo bare sådan en gang... Ja, det er det. Altså totalt. Jeg kan Mars.
Jeg kan vinde. Ja. Så har vi mini sour står. Nej, det var det, jeg vidste. Jeg vidste ikke, det var sour. Jeg ved ikke, hvad det her det er. Jeg vidste, det så anderledes ud på hjemmesiden. Og hvordan vi kommer ind i den. Der er sådan lige sådan en lille... Det er sour. Det er ikke sour. De smager faktisk ikke noget, eller er det bare fordi der er chokolade i munden? Jo. Jeg vil ikke kalde dem sour, men de er faktisk lige nok som sådan frisker. Ja, altså det, jeg tror, altså... Konceptet var, at jeg ville købe amerikansk snoller. Men jeg tror lige, den her, det er en af de her kineser-ting, de også har derinde på hjemmesiden. Så du kan ikke engang... Det er lige meget. Der er simpelthen M&M's med peanut butter. Og nogen vil måske genkende, at vi har hævet dem sidst også. Men det der, det var en stor. Det er ligesom den der sang, jeg glemte det er bedste til sidst. Jeg ved ikke, hvad det er, jeg kan ikke melodien. Lidt to vest. Ej, der var en grøn i. Er det juleedition? Ej, det er jule. De er jo kun røde og grønne. Står der ikke også Christmas edition? Christmas, der er i jule. Jo. Altså, de er bare gode. Men var de ikke mere friske de sidste, vi fik? Bløde i dem. De er gode. Ej, de skal nærmest spise, de kan holde sig til den 8. måned 2017. Nå, det tempo jeg er på. Nej. Så de kan nå. De kan jo holde sig til juli. Ja, den 8. måned 2017. Ja, vi er også snart for gammel. Hold nu kæft, der var et halvt år til. Ja. Jeg skal nok komme og besøge det. Nå, konklusionen er... Den er faktisk svær den her gang. Jeg ved godt. Jeg synes faktisk næsten alt sammen var godt. Ja. Fy for putgarn. Ej, de er jo dårlige. De er jo ringe. Og det var kedeligt. Kedeligt, det er jo ikke engang ordet. Det. Sørgeligt. Ja. Altså, jeg er lidt ude i, at de er stadigvæk gode. Det var faktisk også rigtig godt live-service. Bare noget andet vingummi for en gang skyld. Det er bare altid en vinder. Helt sikkert. Og så er jeg ret så glad for den her. Caramel Milky Way. Nej. Jeg er så tænker ret dybt med den sneakers. Jeg kan ikke lide sneakers. Nå, det kan du så nu. Det er kun fordi der er peanut butter. Ja.